Hej sammen og velkommen til den her video. I dag skal mig og prins Knud, vi skal i Bilka og spise morgenmad, fordi det er billigt. Koster 10 kroner. Ej, som I nok kan se, så har jeg købt et vloggingkamera i min seneste haul, og den skal jeg lige teste af, fordi jeg tager til Berlin Festival om 4 dage, og dagen efter tager jeg til London. Og jeg vil jo gerne vlogge det hele, så i dag laver jeg en video over hele min dag, for lige at teste kameraet og lige blive dus med det og sådan noget. Min søster kommer senere, jeg skal lave en masse YouTube, jeg skal lave nogle videoer til en anden festival, og så må vi se, hvad dagen bringer. Men lige nu skal vi faktisk ud af døren, fordi vi skal ud i Bilka og prøve deres morgenmadsbuffet til 10 kroner, og det er jo rigtig lækkert for sådan nogle fattige studerende som os. Er du klar? Nej. Don't be so mad. Du har lige drukket. Nå, vi kører i Bilka. Kom. Så er vi i bilen. En god eller bil. Det er vores bil. Hæ? Jeg laver en kartur på et tidspunkt. Vi alle YouTuber har jo biler. Det har jeg også så. Du har en jukkes. Ja, nu sætter jeg også musik på, så kan vi ikke blokke mere. Hej. Så er vi sgu kommet til bil. Kan vi lave lige en parkering? Jeg kører derovre. Jeg glæder mig til at se, hvor meget morgenmad man får for 10 kroner. Jeg forventer ikke det store, men nu må vi se. Kæft, det bliver lækkert med mad. Glæder du dig? Ja, absolut. Se, der er det store tilbudsskilt. Det er gurt. Vi står nu i Bilka og kigger på, hvad kigger vi på? Sko eller vinterstøvler. Så hvis der nu skulle komme 2 meter sne, får hun ikke ud til jer. Det tager lidt tid. Så har vi været i Bilka. Jeg synes morgenmad var ret god til 10 kroner. Nej, det var fint. Så jeg var mega skuffet. Ej, det var rugbrød, rundstykker, varm lever. Ja, varm leverdreng og pålæg til 10 kroner. Det er altså meget hyggeligt. Det var sjovt brød, synes jeg. Og så skulle vi lige ind og tjekke tilbud. Så fandt jeg kratter af med nogle vintersko til 50 bobs. Det var fandme billigt. Og så skulle vi lige ind og kaffe. Nu skal vi så hjem til Gustavs family og hente hans vasketøj. Du skal lige åbne for mig. Så har vi lige været i hjemme ved Gustav og hente hans vasketøj. Det var et hurtigt visit. Nu har vi en masse lort om bag bilen. Den der papkasse fyldt med alle mulige af min farmors ting, som vi skal ned på en genbrugsstation med. Vi lige skal sætte af, for så er der nogen, der kan få det gratis. Det er sådan et koncept, der er i Aarhus, hvor man kan finde ting gratis. Det kan man genbrugsplads. Alt er bare gratis, så kan du komme med noget. Og det synes jeg, det er god stil at gøre, fordi vi også har taget meget med gratis. Vi har faktisk taget mega mange ting dernede gratis. Så kan man ikke komme med en kasse, og vi har også afleveret stole og bøjler og alt sådan noget, andre folk så kan tage. Mega fedt koncept. Noget af det fedeste, der er i Aarhus, synes jeg. Så skal vi lige finde. Du venter bare på, at du kan sætte musik på. Kom, bring it. Så er vi klar. Ja. Prøv lige at dyrke det sygeste, fedeste kvarter. Det er totalt, hvad hedder det? Christianiaagtigt. Folk de bor her i sådan en container og bygger deres egen hus. Og det her nede bagved at reuse det, ja. Som vi lige skal aflevere nogle ting til. Jeg tror, der er nogen, der kalder det Institution X eller sådan noget. Oh, fuck, der er tøjet. Man kan ikke se reuse. Helt dernede in the bottom. Og ligesom en genbrugsplads. Man kan bare komme med ting, og man kan hente ting gratis. I stedet for at smide det ud. Alt det her nede bag godsbanen, der er også plantecaféen, og der er sådan en emballagefri butik, og der er meget sådan alternativ kultur. Men det skulle vist blive revet ned det hele. Jeg tror bare, du kan parkere. Det hele skulle blive revet ned her om et års tid, fordi at der skal være en arkitektskole, og det er fucking ærgerligt. Hold kæft, for synes jeg, det er ærgerligt. Men nu skal vi ind og give nogle godter til reuse. Reuse! Så, godt. Kom, hid. Vi skal lige gå en runde og se, om der er noget, vi skal have med hjem. Så har Gustav sgu fanget en lille stol der, ja ja. Ud af magten, så har vi køkkensektionen. Der har en masse køkkenting, man kan finde. Jeg fandt engang en krystalglas herinde. Home sweet home. Jeg skal lige have sat mit batteriopladning. Nej, min kamera til opladning. Fordi jeg skal jo lave YouTube senere. Herinde har jeg mit medieskab. Der er sat med mange ting. Min kæreste har også nogle musikting. Men ellers så er der bare kamera, mikrofoner, stativer, lamper, micropods, håndholdt mikrofoner. You name it. Hele lortet. Ja. Yeah. Jeg er jo lidt af en mediemedister, som folk kalder mig. Min lille baby. Et stykke battery. Kører du? Nej, gør mig lige bare. Er du smidt tøj, for jeg filmer? Godt. Du skal ikke strippe. Og så har jeg lige min lille opladerstation her. Ej, det var kraftigt, om det forkerte oplader jeg tog. Fordi jeg har flere kameraer, så har jeg flere oplader. Sådan du bukser mig, Gulli, det må du ikke. Jeg har altså lige filmet noget med bukser på. Ja, det er fint. Du kan godt lide det. Så
så kan kameraet lige lade op, indtil min søster kommer her kl. 3. Klokken er nu 10 minutter i 1, og vi kørte klokken. Nu kører vi 9:45 hjemmefra, så vi sagde ikke meget, at vi væk længe. Jeg ønsker, jeg havde sådan en weekend, hvor man bare kunne se serier. Men jeg prioriterer også YouTube rigtig højt. Og når jeg går i skole fra 9 til 3 hver dag, og jeg arbejder efter skole og bor ude, så skal man altså lave rimelig mange ting. Og hvis jeg gerne vil have en YouTube-kanal og have den op at køre, så bliver jeg så bruge mig weekender på det. Det er lidt hårdt nogle gange, men jeg elsker det sgu alligevel. Jeg skal have noget drik, jeg er fucking tørsty. Chokolaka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 l
Så er Bebsen gået, og jeg skal spise kiks. Ej, klokken var 1. Jeg skal lave en video til Cannes Film Festival. Og jeg magter det ikke lige nu, og min søster kommer klokken 3. Jeg tror, jeg bliver nødt til lige at tage en time, hvor jeg ser nogle serier, for jeg kan godt mærke, at resten af weekenden bliver bare redigering, fordi i morgen skal jeg redigere. Og min veninde, hun er i Thailand, hun har lige skrevet til mig, om jeg gider redigere for hende. Så nu tager jeg lige en time med serie, og så kigger jeg på den der til Cannes Film Festival. Og så satser jeg på, at jeg kan nå at lave den, når min søster kommer. Yes, nu skal jeg spise kiks og hygge. Shit happened. Jeg faldt i søvn på sofaen. Jeg har mit tæppe her. Jeg er så mega træt, når jeg lige har vågnet. Jeg har altid mega meget vand i min køleskab. Og helst koldt vand, fordi så drikker jeg nærmest hele tiden. Jeg tænker lidt, om jeg skulle sætte mig ned og kigge på den der video der. Jeg skal muligvis sende til Cannes sammen med en ven. Den må jeg nok hellere lige sidde og kigge på. Så tror jeg, min søster hun kommer nok om 20 minutter eller sådan noget. Så det vil jeg gøre her ved min lille workstation. Jeg ved ikke, hvad der lige er gået op for mig. Ej, jeg skal jo oversætte den her video, eller jeg skal bare sætte subtitles og så kaldt undertekster på. Og så sidder jeg og kigger den igennem, og så lige pludselig går det jo op for mig, at jeg kan jo ikke engelsk. Og jeg skal jo oversætte den fra dansk til engelsk, så det må jeg jo så lige bruge min gode gamle Google Translate til. Yes. Ej, der er heldigvis ikke så mange ord i, men den havde jeg sgu fuldstændig glemt, at jeg var røvhamrende dårligt til engelsk. Så må vi lige se, hvordan det går. Det haster selvfølgelig ikke, så hvis jeg ikke når det i dag, så er det jo bare som det er. Jeg er parkeret helt derovre. Så hun bare skrædder hele vejen hen til min opgang. Kæft, hvad den lille lort. Hej, hej. Pølsen er kommet. Så kan du rigtig have en dårlig have. Hold op, Mille. Hvad er så selvkrigs? Prøv at se min rødsprækkende hylde. Jeg synes, du spiller mig i øjet. Vi skal lave en video i dag. Søster tjek. Så mine øjne er ikke helt røde ud. Nej, men du dufter dejligt. Tak, jeg er også lige været i bad. Så er Gurli også kommet hjem. Kom ind i dit outfit. I sidder mega skævt. Kom hit. Gurli, du bliver så kommet tættere på, at jeg kan ikke se det. Du skal lige ind og lave en catwalk. Nej, jeg kan fandme ikke gå catwalk. Nej, så var jeg lige venter. Det er min jakke. Man kan se, hvor fed den er. Man skal vente op. Dang. Vi skal snart filme. Mille. Så vi finder på noget aftensmad. Hej og velkommen til vloggen. Nu er den ikke i fokus. Hvordan gør man det? Nu er vi på vej over i Fakta, tror jeg. Fordi vi skal over snoller for en halv triller. Yay! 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 Så skal vi over og købe aftensmad og noget slik. Og så senere skal Gustav ud og spille. Og så er mig og Cecilie alene. Yes! Hvordan slukker man så igen? Hej! Nu har jeg købt rugbrød, fordi jeg er sund. Ej, det er fordi, det skal de have i fryser, fordi det var billigt. Og så har vi købt en masse slik. Hvad er det, vi skal have til aftensmad? Nachos! Åh, det er rigtig sådan storby-agtig i baggrunden. Der er mega dårligt vejr. Det er mega tåget, diset og hvad det hedder. Nu skal vi bare hjem og spise os fede. Så er vi hjemme igen. Ej, så du skal ikke tage det her på, så bliver de bløde. Nej, det gør jeg ikke. Nu er du hjemme med mig og Gustav. Mig og Gustav. Godt lide, okay, jeg er hjemme med Cecilie og Gustav. Ikke? Og hvem er det så, der betaler for kyllingen, hva'? Det er det jo så ikke til sydenmaden. Det er jo så mor, der har betalt for det. Ja. Der kom der ikke nogen af dine egne penge op eller noget. Nej, men det var fordi, jeg troede, jeg skulle have mere for slik. Kan du lige sige, hvordan det er, man laver de bedste nachos her? Man blander en almindelig saltpose. Sådan en her, og så blander man sådan nogle her. Så putter man lidt af de salte nede i bunden, så putter man lidt af dem her ovenpå. Man klatter lidt af det her ud, putter man noget ost på. Så tror man er færdig, så laver man lag 2. Man gør det samme igen. Så lægger man de salte ovenpå, ud med dem, godt ud over det hele. Og så lægger man dem her, ud med dem. De giver smag. Dypper man lige lidt af det her på. Og hvad går det godt at tage det der røde på? Det smager bare godt. Men de bliver ikke bløde af det, eller? Nej, det plejer de ikke, når vi laver. Hvad kan jeg godt se, hvad du laver? Gustav, hvad skal du? Jeg vil gøre mig klar, så jeg skal ud og spille. Hvordan skal du spille? Jeg skal spille på Odder Gymnasium til Inter MGP, hvor vi er gået videre til finalen. Åh, respekt!
Og nu kan jeg også finde, at der ikke er andet tilbage end at